Det kommer lidt an på årstiden. Hvis det er sommer, så kan jeg rigtig godt lide at sidde og læse udenfor. Så sidder jeg som regel ude på min terrasse under vores pergola, hvor der er lys nok, men jeg sidder ikke direkte sol. Så bliver det bare for varmt. Og hvis det så er om vinteren, så sidder jeg inde i min sofa, inde under mit tæppe, og så helst med en hund oven på mine fødder. Jeg læser oftest i min sofa, men faktisk så kan jeg aller bedst lide at læse i min seng. Jamen, det er lidt forskelligt, men jeg læser tre steder. Enten så læser jeg i lænestolen derhjemme, eller også så læser jeg i min seng, eller på toilettet. Jamen, jeg læser faktisk oftest i toget, når jeg er på vej til arbejde. I toget. Jeg kører i tog hver dag, og toget er fyldt med mennesker, og en god bog er en let måde at slippe for de mennesker. Men hvis jeg bare sidder derhjemme, så har jeg også en god lænestol til. Jeg læser oftest på min cykel eller i mit køkken, altså lydbogslæser. Hvis jeg skal læse en fysisk bog, så er det faktisk mest på toilettet. Fordi det er der, jeg lige kan få ro og få lov at sidde i fred lidt tid. Men jeg kan bedst lide at sidde i min sofa. I min lænestol. Jeg har sådan en, nu ser jeg min, det er sådan set hele familiens lænestol, men det er mig, der bruger den mest. Jeg har sådan en dejlig stor gammeldags lænestol, ret høj og knaldgul. Og den sidder man sådan, man sidder nærmest i, som i en hule, når man sidder i den, så man har god chance for at fordybe sig i det, man sidder. I bilen. Jeg hører mange lydbøger, når jeg kører, fordi jeg kører frem og tilbage til arbejde. Jeg læser oftest i sengen og i sofaen og ude ved spisebordet og nogle gange ude i haven. Det er, når jeg læser med øjnene. Nej, prøv, når jeg læser med ørerne. Nå, jeg læser mange steder. Jeg læser i sengen om aftenen, inden jeg skal sove. Jeg læser også på sofaen. Det gør jeg mest i weekenden. Og så læser jeg ved spisebordet, og så nogle gange så lytter jeg med ørerne, når jeg laver havearbejde også.